vi må formode, at Lukas Lund har styr på. Tjek på det. Det bliver Vavro. Ui! Sublimt mål fra Dennis Vavro, som i den grad træder tilbage for FC København. Han er med igen. Bidrag med oplæg i premieren, og så det her utrolige frispark. 1-0 til FC København. Nej, det er helt vildt. Og et fremragende mål. Det er sindssygt godt sparket ind. Vi så ham også i kampen med UB. Han er ikke bange for at fyre kanonen af fra 25-30 meter. Det kommer han ind med største selvfølgelighed og styrer den op i krogen. Det er et super mål, det her Dennis Vavro. Ja, så kunne det godt være, at Lukas Lund skulle have haft en mere eller en enkelt spiller eller to i målet. Ja, den står ikke rigtigt. Det virker slet ikke rigtigt. Det er meget, meget skidt sat op. Man ikke kunne dreje den så lidt omkring. Det skal ikke tage noget fra. Nej, for Søren ikke. Så han fortsætter bare det, han leverer i første kamp, hvor han også var bomstærk.